Yes. Jeg synes, at Jakob Wagner har været rigtig god til at tage nogle emner op, som har relevans i forhold til kirke og til os unge. Jeg synes, det har været godt inspirerende, og det har sat tanker i gang hos mig. Jeg synes, fokus i dag det har været utrolig spændende, det har været reflekterende og udfordrende. Jamen, jeg synes, fokus har været godt i dag. Jeg er meget en reflekterende type, så det har været godt for mig at få nogle forskellige ting, jeg kan gå hjem og arbejde lidt videre med, både i forhold til mig selv, men også i forhold til sådan mit åndelige liv og min relation til Gud. Især i forhold til, hvilke traditioner og værdier vi kommer fra i vores bagage hjemmefra, og i forhold til, hvordan vores relationer de er bygget op for vores forældre, og hvordan de gjorde det, og hvordan vi måske implementerer det i vores hverdag i dag. Wagner, han var helt vildt god, fordi han var helt vildt provokerende, så man ligesom ikke bare i sit åndelige liv sådan kunne stå stille, men man blev ligesom nødt til at kigge tilbage for at kunne se frem. Man kan få nogle redskaber til at arbejde med sig selv. En masse ting, materiale, man kan tage hjem, især det der med bøn og sådan meditation. Så synes jeg også, at han var rigtig god til ligesom at få ført ud i praksis ved bordene, hvor vi fik lov til at snakke om det i grupper, om hvordan der var lavet tingene, som han fortalte om, hvordan det har indflydelse på vores liv, både negativt og positivt. Man blev helt udfordret i, hvor står jeg egentlig selv i forhold til de her ting. Hvordan jeg selv sådan, kan bedst komme i kontakt med Gud og sådan have tid. Hvad er det, jeg skal starte?